Wow-sluder. Mere spiste. Nej, hvor han tuder. Far han bor hjemme hos sin mor. Småkager og en hund, der glor. Når han sidder og filer begge. Nej, ikke. Han er eddermame-tand. Men ikke så grim som Jespermand. Han er sut, og han er lene. Marie havde fået sige, han var frugtet. Men jeg måske ikke rig med det sindbare sandhed, så bliver pas på derud. Billedtømmer er tilbage. Nu uden job med dobbeltmælhage. Han lugter. Han er fed. For han er ligeglad med handskerbred. Han slipper hele Danmark af piger med kødrand.